Jeg står her med Katrine Hasse fra DPU, som er med i IT-rådgivningsgruppen på andet år. Og jeg vil gerne høre, hvad du tænker, at forskningen bringer af perspektiver til IT-rådgivningsgruppen. Ja, jeg er glad for, at du spørger om det, for jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi husker at få forskningen med i det her. Og forskning er jo rigtig mange ting. Det er både det didaktiske, men det kan også være noget af det, der ligger under det didaktiske. Og noget af det, jeg tror, at vi vil se i den kommende tid, der kan være fokus på, det er at få meget mere af den her menneske-maskine-relationsforskning i spil i forhold til præcis de problemstillinger, man arbejder med i den her rådgivningsgruppe. Det kunne for eksempel være at se på neurobiologiske, neuropsykologiske processer. Det kunne for eksempel være at se på, hvordan teknologi indgår i noget, man kunne kalde en form for kulturøkologi, hvor der er rigtig mange ting, som egentlig er ret ureflekteret i forhold til netop menneske- og maskinrelationerne. Så det ikke handler om enten, at teknologien er for dårlig, eller at mennesket er for dårligt, men det er præcis relationen mellem dem, og den måde, at de indgår i nogle kan man sige, komplekse samspil i nogle større kulturøkologiske miljøer, hvor i både kommercielle interesser indgår, der indgår relationer mellem lærere og deres elever og forældre osv. osv. Det er der lavet forskning på, men meget af den forskning er ikke rigtig kommet ud, og jeg tror, at Danmark kunne gå hen og blive et foregangsland, hvis vi i højere grad fik fat i, hvordan menneske-maskine-relationerne kunne forbedres, så det ikke kun handler om at forbedre maskinerne eller menneskene. Tak for det.